Hej, og velkommen til Asnes By. Vi står nu ved ungdomshuset. Der er lidt tomt. Der sker ikke så meget. Der er lidt efterårskedeligt. Og jeg tænker, at vi nu skal prøve at komme indenfor. Vi er nu kommet ind i ungdomshuset, og jeg sidder her sammen med Stian. Hej Stian. Hej Jakke. Hvad er din rolle her? Jeg er ansat her. Du er ansat her? Ja. Som hvad? Som projektudvikler og pædagog. Okay. Hvad er den primære målgruppe her? Det er 7. klasse, primært 8. klasse, så de ligger for en 13, 14, 15 år, dem som der er på vores hus mest. Er der nogen problematik ved at vedligeholde stedet, eller sådan, holde det kørende? Det er det jo, fordi vi har jo et tilbud her, som der egentlig kører fra det 13. år op til det 25. år. Mm. Så der er jo et kæmpe spring, hvor der er nogle unge, som der ikke har brug for det, og måske er det ikke sikkert, at vi har jo prøvet på et tidspunkt at stræbe efter, og at unge mennesker efter 16, 17, 18 år, at de skal komme i vores café-tilbud her. Men måske er det ikke det, som de har behov for. Hvordan ville du så tænke, at man kunne løse det her problem med ligesom at fange alle målgrupper eller aldersgrupper? Altså, nu har jeg jo været her. Jeg har været her siden 2012, og vi har prøvet en masse ting af de 5 år, vi har haft åbne her, og vi har nået et kæmpe stykke. Mm. Men vi kan godt se, at vi mangler stadigvæk, vi mangler måske stadigvæk lidt. Men det er sgu svært, fordi at løsningen... Skal vi komme med en løsning for at trække jer til? Eller skal man gøre noget i samarbejde? Eller skal I selv finde løsningen og komme og levere den? Eller sådan noget? Og jeg er i hvert fald meget nysgerrig på at finde en løsning. Ja. Ja. Okay. Jamen tak for svarene. Ja. Stian mener altså, at unge tiltrækkes af ungehuset med tiden, og aldersgruppen naturligt vil udvide sig. Han ser ikke dette som en udfordring. Derimod er han enig med os i, at der kunne bruges noget reklame, og der er problemer med unges forudindtagetheder. Vores løsningsforslag ses på disse kollegier. De pågældende udfordringer, som vi mener kan fremstå i form af stigmatisering og manglende reklame og events, kan løses ved en mere indbydende facade med blandt andet bålplads, bænke, trampolin og parkour, og events i form af musik. Alt i alt tænker vi, at Stian har fat i noget. Hvordan ikke underhuset appellerer til en større aldersgruppe med tiden? På den anden side gør det ikke noget at hjælpe det lidt på vej.